Kære, søde Uffe, i anledning af de der 80 år, du snart bliver, der vil vi jo gerne sende dig en lille hilsen. Og det kan man gøre på mange måder. Man kan sende gaver, det bruger dig ikke om gaver, for du vil ikke have flere bøger og sådan nogle ting. Og det forstår jeg egentlig godt. Så derfor kan man sende dig sådan et par kærlige ord måske. Og der vil jeg nævne nogle ting fra barndommen selvfølgelig. Jeg vil begynde med barndommen, forstår du. Inde i Rosenborggade, der boede vi i den allerførste tid. Og det kan du selvfølgelig ikke huske, for der var du en baby. Men så sagde min mor, hun var virkelig meget klog, for hun sagde, Hanne, kan du ikke lige hente en ble? Hanne, kan du ikke lige være sød og hente en undertrøje? Og når jeg så kom tilbage med det, og jeg var jo kun lige 2-3 år, så siger hun, altså hvad Hanne, hvad skulle jeg gøre uden dig? Og derfor har jeg aldrig været jaloux på dig. Jeg har hele mit liv vidst, jamen jeg gjorde jo god gavn. Altså det er meget klogt af hende, ikke? Synes jeg. Men senere så sagde min mormor, hvor han et mildt lille barn. Den mildhed kunne Hanne godt bruge lidt af. Tak skal du have. Jeg var en mere skrab kone, ikke? Så sagde jeg en dag, mor, for det har mor altså skrevet til mig, ikke? Mor, hvor er min mild blevet af? Så vi er altså lidt forskellige åbenbart, men jeg synes nu ikke, du er specielt mild, men altså det har du så. Det har de så synes. Okay. Kom vi til Vandløse, og det synes jeg var så pragtfuldt, men da du ikke kan huske det, har du sagt, så er der ingen grund til at snakke om det. Derefter kom vi til H.C. Ørstedsvej, og der var vi 9. april 1940. Og det behøver vi heller ikke snakke om. Vi boede der meget kort tid, så kom vi til Christian Wintersvej. Og det er vores barndomshjem, kan man sige, for der var vi under hele besættelsen, og det er derfra, vi tog til Ansgars Allé og besøgte mormor og morfar. Var der så meget, for hver gang mor og far skulle nå, så blev vi passet derude, og det var vidunderligt bedste forældrehjem. Morfar og mormor var meget, meget skønne mennesker, der lod os ligesom være og klare sig selv, men satte i gang. Det var meget skønt. Stort dejligt hus i 5 etager og alt det ved du jo godt. Men om morgenen, når vi var vågnede, og vi vågnede selvfølgelig, da vi var små, så vågnede vi tidligt, og det gjorde de voksne jo ikke. Så lagde vi os op til morfar, og så satte vi sådan en finger på hans pande. Det skulle vi, sagde han. For så kunne han bedre huske. Og så fortalte han om kæmpe uldhår. Og du var god til at huske fra, hvor langt vi var kommet i historien, så fra morgen til næste morgen, så fortsatte vi bare den her fantastiske historie, som han selv digtede, om en kæmpe, der var et godt menneske, men grim, og havde en masse uldhår. Det var meget dejligt i Ansgars Allé, og også derude lærte jeg, ligesom hos mor, mange pædagogiske ting, selvom morfar ikke var sprogpædagog. Han var jo snedkermester, ikke? Men han satte ting i gang, begejstrede folk for en eller anden historie eller idé, og så satte han det i gang. Så kom han med et kosteskaft og et stykke tøj, så kunne det bruges som sørøverflag. Altså, så gik man bare selv i gang med at lege. Han legede ikke med os. Han lod os være i fred. Og det har jeg kunnet bruge i alle de år, jeg har været lærer. Man skal ikke overfuse børn med sin væren. Man skal sætte dem i gang, og så komme. Så gik han jo rundt og passede sine roser og sine æbletræer, hvad ved jeg. Så han var der, hvis vi havde brug for noget, eller hvis vi blev kede af det, eller sådan. Det var helt skønt. Pragtfuldt. Det var morfar og mormor og Ansgars Allé og juleaften og alt det vidunderlige, vi havde derude. Helt skønt. Og så var der Bornholm. Det var meget, meget vigtigt. Brandsgaard først og fremmest med tante Bodil og onkel Anker, som var så utrolig søde mod os. Og også en slags bedsteforældre, kunne man sige, for de havde ikke børn selv jo. Og der lærte jeg, og det gjorde du også, men at holde af hester og hunde og køer og tyre. Nu kom jeg jo ikke at holde det af, men altså, man lærte, at de skulle også have lov at være der. Og der var mor igen meget frisk, fordi hun kunne gå forbi hvad som helst, uden at være bange for noget. Så derfor har mor og far givet os mange ting, også med ikke at være bange for noget. Og en anden ting, jeg vil fortælle, som jeg synes om mor og far, som du lige skal have med.
og som du sikkert måske også ved selv, men altså, mor og far har også lært, i hvert fald mig, at man kan tale med alle mennesker. De talte hverken op eller ned til nogen. Jeg har hørt dem tale med Frederik, altså kong Frederik og dronning Ingrid, og jeg har hørt dem tale med kloakarbejdere og gadefejere og hvad ved jeg. Nøjagtigt samme holdning og sprog. Ikke hverken op eller ned. Det har jeg haft meget glæde af i mit liv. Ikke nogen, der er finere end andre. Vi er alle sammen fine. Det var mor og far. Og så var det Melsted og Bornholm i det hele taget. Jo, og så på Bornholm, vi var derovre alene, fordi der var generalstrejke, og så kunne man ikke få så meget mad i Danmark, altså i København. Så kunne vi komme derover, der fik vi masser af mad, og kom hjem med tykke kinder, fordi vi fik lidt for meget mad. Og derovre, der havde far et skilt med til os, der hed IS, og det betød ikke smaske, ikke slås, ikke skændes, det var det vigtigste. Ikke skåbe, ikke dit og dat, altså alt med IS. Så Tante Bolle og nogle andre skulle bare sige IS, så vidste vi, hvad vi ikke skulle. Der havde vi det også meget pragtfuldt i mange år. Og så også da du førte, du var meget sødt af dig. Du har altid været meget sød og hjælpsom. Du kommer til efter vores bryllupsrejse på cykel. Der var vi godt trætte og udmattet. Så kom du ned til havnen og hentede os og havde lavet dejlig mad hjemme i Virginiavej var det dengang. Du har altid været en flink fyr. Det har du altså. Jeg har glemt en enkelt ting, jeg vil fortælle dig. Dengang jeg var barn, eller vi var børn, der cyklede jeg hjem fra skole, og det styrtede ned. Det styrtede ned, og jeg blev fuldstændig sjasket ud. Og det er altså ikke smart, når jeg skulle ud og synge og sådan noget, så stemmen blev ødelagt. Så jeg gik ind til et ismejeri, der var på hjørnet af H.C. Ørstedsvej og Thorvaldsensvej. Det er der ikke mere, men det var der dengang. Og så fik jeg lov at ringe hjem. Man havde jo ikke telefon selv i lommen. Og så kom du styrtende på cykel med rent og varmt tøj til mig, så jeg ikke blev syg. Og sådan nogle ting har du altid været enormt flink til sådan noget. Ja, det har du altså. Det var der går du, Christian Wintersvej, IS og Bornholm. Og så blev du voksen, og mens du var i Tyskland, lige da vi omkring vores bryllup, så der kunne jeg sove i dit værelse, fordi mit værelse blev brugt til bryllupsfesten. Så det var meget smart. Så kom du lige hjem, men så sov du så op på loftet hos nogle kammerater, vi havde deroppe. Det var meget godt. Og så har vi besøgt jer, dig og mig, i Amerika og i Paris. Og i Paris, der var du også sørme, og så sød, du kom og hentede mig. Og jeg var stået der på Gare du Nord helt alene. Jeg var med tog dernede, ikke? Alene. Så kører man rundt i Paris, og så er man ikke bange for noget, for du var der jo. Og Paris, og så har jeg også været i Paris med Camilla i klapvogn. Og i USA, der har vi haft det så dejligt, kan du huske, i South Carolina, North Carolina, alle de der spændende ting, som var helt anderledes end New York og Paris og alle de der store byer, ikke? Og så senere, så har du og dine børn og dine børnebørn været her i Danmark, og jeg har haft dem med i skolen nærmest alle sammen. Jeg tror, at Richard har vist ikke været med i skolen, men alle de andre har vist. Enten i skole eller henne, hvor min skole har været, eller sådan noget. De har i hvert fald været med, nogle af dem. Og det er også nogle dejlige børn og mennesker. Og der taler man selvfølgelig engelsk, men altså her i dag, det er dig, du er min bror, og vi er sgu da danskere, så jeg vil have lov til at tale dansk. Så må du oversætte det til dem, hvis du vil. Og så skal jeg lige huske at sige noget med børn og børnepost. Så jeg er jo ikke så interesseret i alt det der nymodens, men jeg læser jo dine iPads, og derfor kan jeg også, sender jeg dig også noget med nogle, til din fødselsdag, nogle kopier, det er rigtig post jo, nogle kopier af tegneserier, fordi ude hos mormor og morfar, der så vi jo så mange tegneserier, for morfar gemte dem. Så vi havde dem i årlange, altså hvad hedder sådan noget? Jeg kan ikke engang huske det, men så en hel årgang af gangen, ikke? Og så Bamse og Dukkelise og Knold og Tot og Tarzan og
Rybkirby, og hvad det hedder altså. Og det var så spændende. Og så har jeg lånt nogen. Det er ikke meget, man kan låne. Man kan ikke låne bamse. Man kan godt låne bamse. Man kan ikke låne bamse og Blå Lise. Så den kan du ikke få nogen kopier af, men de andre ting kunne godt. Og det er altså sjovt, for det handler om noget, vi havde sammen dengang. Jeg fik fortalt dig det med ismejeriet og regnvejret. Ja, så har jeg sagt, for det var så sød. Og Bornholm og USA og iPad, jo, vi har vist været inde på de ting. Og Christian Wintersvej, det var jo hele besættelsestiden. Og du var den, der fortalte os alle sammen, at tyskerne havde kapituleret. For vi var nede at lege, men så skulle jeg vist lige op og tisse eller sådan noget. Og så var hørte du det, og så råbte du, løb du op ad trappen, og så kom vi ned og gik op på Rådhuset, altså Rådhuspladsen, dengang var der ikke noget rådhus. Og der stod folk ovenpå, det hed ikke busser, det hed sporvogne. Og vi var sammen med mor og far, men så skulle far pludselig som frihedskæmper hen et sted og hjælpe nogen. Men da vi kom hjem, så fik vi vin i vores glas. Og mor, hun henter nu ikke juleknas, men 4. maj-knas. Og jeg er så stolt af, og jeg synes, det er så flot, at du næsten altid kan referere til noget dansk. Altså, og søster Hanne syr og sådan noget, ikke? Det er ligegyldigt, for jeg kender masser af mennesker, som bor i Amerika, og så kan de sgu ikke mere dansk. Birte for eksempel, ikke? Men du kan lige så flot dansk som engelsk, både i kulturen, og du følger med i politik, og du kan sange og referere til digte, og fandme dygtig. Tillykke med de 80. Nå, det er det. Mor, jeg er træt, nu vil jeg sove. Lad mig ved dit hjerte slumre ind. Julen har bragt velsignet bud, nu glædes gamle og unge. Hvad englene sang i hjerten ud, nu alle små børn skal synge. Grenen fra livets træ står skønt, med lys som fugle på kviste. Det barn som sig glæder fromt og kønt, skal aldrig den glæde